Lyd. Indholdsfortegnelse. Hvad lydbølge er? Lyds fart i luft er 340 meter per sekund. Sammenhæng mellem tid, fart og afstand. Et gennemregnet eksempel, hvor du udregner, hvor stor afstand er til et objekt, hvis ekkoet kommer tilbage efter 0,1 sekund. En forklaring af, hvordan den enkelte KISS orienterer sig ved hjælp af lyd. Lydbølger er udbredelse af trykbølger i luften. Det vil sige, at en højttaler laver en lyd, fordi dens membran der sættes svingninger i. Når den bevæger sig fremad, vil luften foran højttalerne presse sammen. Det vil sige, at der opstår et lille overtryk. Den sammenpressede luft presser så luften lidt længere væk fra højttaleren, sammen som den breder den sammenpressede luft sig frem efter. Når højttalermembranen bevæger sig bagud, vil luften lige foran højttaleren få mere plads til, den spredes dermed ud. På den måde falder lufttrykket lidt, og dette udtryk suger lidt af luften længere væk, og derved opstår der et undertryk lidt længere ud. Undertryk bevæger sig dermed gennem luften væk fra højttaleren. Det er også ved hjælp af lydbølger, som flagermus, de kan søge gennem mørket, som man kan se, altså det vil sige ind gennem træerne, så de ikke flyver ind i en træ eller sådan noget. Så lyd er altså skiftevis overtryk og undertryk, der udbreder sig gennem luften. Overtryk svarer til bølgetop, som ses her, og undertryk det er bølgedalen, som ses hernede. Lydbølger bevæger sig gennem luften med ca. 340 millisekunder. Der er forskel på, hvor hurtigt lyd og bevæger sig i forhold til, hvad de befinder sig i. Som sagt, så i luft så er der 340 meter i sekundet. I vand er det ca. 1500 meter i sekundet, og i jern er det ca. 5000 meter i sekundet. Sammenhæng mellem tid og fart. Tiden afhænger af afstand, og farten er konstant. Tiden afhænger af afstanden, fordi hvis du har f.eks. højttaler A her, og lyden den skal gå over til højttaler B, og hvis vi siger, at det er 2 sekunder, så går det nok meget mindre. Hvis vi nu leger det 2 sekunder, så for den når over til højttaler C, vil der jo gå 4 sekunder, fordi fra A til B, der er det så bliver det sig i 2, men det vil sige, at det er 4 sekunder. Og på den måde kan vi se, at afstanden betyder, eller den har indflydelse på, hvor lang tid det var, inden den tager videre, eller kommer videre til næste, og sådan fortsætter det så. For at vi kan beregne et objekt, der kommer tilbage efter 0,1 sekunder, bruger vi den her formel, som er L lig med V gange T divideret med 2. Og L det er så længden, og V det er bølgeudbredelseshastigheden, og T det er tiden. Det vil sige, at det går over og bliver L er lig med 340 meter i sekundet, fordi det er længden. Og det ganger vi så med tiden, som er 0,1 sekund, og dividerer med 2, og det giver så 17 meter. På trods af, at Daniel Kiss faktisk bruger sine ører til at se med, han kalder det en menneskelig sonar. Han laver små klik med tungen, som bruger ekkoerne for dem til at orientere sig. Som sagt bruges den her teknik også af hvaler og flagermus, som de kan finde vej, uden at kan se noget. Det viser sig, at når et objekt er mindre end 3 meter væk, kan Daniel ikke skelne ekkoet fra sit eget klik. Men alligevel han er i stand til at bedømme, hvor langt fra det kommer. Hjernen opfatter ikke de to lyd separat, men lyden af klikket og ekkoet går sammen og forandrer på den måde lyden af hans eget klik. Ændringen af lyden fortæller Daniel, hvor langt væk objektet er, eller ved hjælp af lyden kan finde ud af, hvor langt væk det er det objekt er, om det så er en bil, om det er en træ, om det er en scene, eller hvor end han nu befinder sig henne. Når Daniel klikker med 10 meter i sekundet, altså 1 ud af 100 sekunder senere får ekkoet, så får han ekkoet tilbage cirka 1,7 meter væk. Når lyden til gengæld er mere end 3 meter væk, har Daniel ingen problem med at skelne ekkoet fra hans eget klik. Hvordan klik og ekko lyder, når objektet er cirka 7 meter væk? Ekkoet kommer 70 meter i sekundet, det vil sige 125 sekunder. Efter klikket her opfatter hans hjernes ubevidste afstanden til objektet på
på baggrund af, hvor mange millisekunder ekkoet er, og om det returnerer lyden af ekkoet, giver desuden også information om objektets dimension og struktur. Og det er det, der gør ham i stand til at navigere igennem verden. Det vil også sige, for eksempel, hvis han er ude og skal cykle en tur, det er selvfølgelig svært, for du kan ikke se noget. Men på den måde, så kan han bruge de her klik, han bruger, så han får ekkoet tilbage, altså det reflekteres tilbage til ham. Og så kan han se, at her er der en bil, den skal jeg nok ikke køre ind i, og der var et træ, og der er et lyskryds. Og på den måde kan han navigere sig gennem hele vejen og gennem verden, og det er sådan, han klarer sig i sin hverdag. Og så har han selvfølgelig sin lange stang, som han altid har med sig til at finde rundt med. Så det er den måde, han orienterer sig ved hjælp af lyd på.